God lørdag aften. Nej, det er i hvert fald ikke lørdag. God fredag aften. Det er 20 minutter i 5. Mit aftensmad er ved at være færdig, så lad os spise. Jeg laver lidt mad tidligt, så jeg kan blive færdig med det her video på YouTube. Spiller det der City Skyline med min danske bulleby op på 105.000 indbyggere. Min bus forsvandt, så jeg har fundet en ny, jeg har lavet sådan en tosset buslinje, der kører 400 bobs stoppesteder. Jeg fik savlet engelsk Lego video og samlet sådan en her på engelsk og en på dansk. Og så ombygget min Lego trailer her. Det er en bil, jeg selv har bygget. Det er ikke en del af et sæt. Og ifølge min madplan skal jeg have spejlæg fredag, mandag og torsdag skal vi have løg og gulerødder, stegte løg og gulerødder og ris. Sidste æg på lørdag. Så lad os bare holde til den der. Yes, lad os bare slukke det hele her. Jeg var lige ved at tage et glas vand ind. Gør det sådan lidt klar, så når videoen ikke bliver alt for lang. Jeg vil se nyheder. Men det er sådan noget, der kører i, de kører et rulløkke, de kører rent i nyheder. Så der er de der kajris. Og det er så sådan et mål. Et mål med en top på. Yes, hun går brænder der rimelig ris. Nu har jeg tabt lidt ned på gulvet, for det går lidt hurtigt nu. Nej, det er fint nok. Fint nok på stolen her. Vi se, hvad jeg har tabt på gulvet. Jeg får det op her. Nej, jeg tror, det er nemmere at næste gang tømme gryden med at gøre det med en spiske. Man kan tømme gryden med sådan en ske her. Vi skal lige have gryden op igen, fordi vi skal lige skylle den der stegepande skal lige skylles af. Yes, jeg ved ikke, lad os bare putte salt og peber på risene. Jeg ved ikke, om vi skal have ketchup på. Jeg tror, der er en hul på den. Lad os gøre det så. Ketchup på risene. Det vil selvfølgelig smage meget bedre med noget rigtigt tomatsauce eller flåde tomater og sådan noget. Men det for mig er det er helt måltid for sig. Jo. Ris med flåde tomater. Er jo et måltid alene. Nu tager spare, nu ser jeg, om det laver med penge resten af året. Fordi jeg skal afdrage de her 7.000 kroner tomme, der er endda under kasker lidt og så. Det er ud over min husleje og alt muligt. Lad os få noget mere salt på de æg her. Og peber. Og de her oliven er åben over en uge siden. De holder så åbenbart kun 14 dage. Lad os putte noget timian over eller sådan noget. Jeg tror, der var en åben. Yes, den der. Lad os få noget timian på. Masser af timian. Og de her oliven skal bare spises.
Jeg skal bare på her. 20 stykker eller så. Jeg gider ikke at stå 5 minutter og stå og fiske mig op her. Så tak, så gider jeg ikke stå, jeg skal ind og spise nu. Så er der oliven på. Sådan, den gider ikke mere. Og der er slukket. Lad os komme ind og spise. Skal vi se lige tørre bordpladen af os der. Det må vi gøre bagefter. Så det ser da flot ud. Og jeg plejer lige at tørre komfuret og bordpladen af, når jeg laver mad. Lad os lige holde mig til, hvad jeg plejer at gøre. Det tager ikke mere end lige under en minut. Det er nemmere lige at tørre komfuret over, når det er varmt. Tingene de sætter sig fast her. Sådan her. Klokken 10:05, så det passer sådan meget godt. Det er optaget 7 minutter. Jeg skal filme sådan lidt den vej der. Det kan man ikke, så må man dreje hele kameraet. Yes, men det er bare 3 spejlæg med ris, ketchup og oliven. Og det er ikke nogen sådan diætportion, det er bare sådan en almindelig. Frikker ud her. Du skal have varm mad næste gang på mandag. Løg og stegt løg og gulerød. Og ris. Så fredag den 22. vil jeg veje mig. Jeg vejer 116,1 sidst, så jeg håber, at jeg... Altså, det går godt, hvis jeg kommer ned til 113, så har jeg tabt mig 20 kilo. Altså, bare komme under 115. Er det fint, hvis jeg kom på 114,2 eller sådan noget, så tabte mig 1,9 kilo. Det var fint nok. Jeg kan godt begynde at mærke, at jeg har tabt mig, men det er ikke sådan, at jeg sådan svæver rundt over jorden. Jeg er jo stadig 116, jo. Man kan godt mærke, at jeg er blevet lettere. Det vil jeg jo kunne mærke endnu tydeligere, hvis jeg kommer under 110, jo.
Nej, jeg er kun 6 kilo fra 110. Så har jeg så tabt mig 23 kilo. Så jeg er ikke så langt fra, at jeg kan tage over 20 kilo, men jeg er ikke dernede nu. Så 112,5 kilo, det vil være godt. Tag mig 3 kilo eller så. Men det kan altså også gå den anden vej. Jeg vejer mig, så er jeg 117,5 kilo. Så. Jeg har lavet rigtig meget video igen i dag. Jeg tror bare, jeg vil sidde og spise det her. Gik komme godt gennem weekenden.